og velkommen tilbage til min kanal. Så fik jeg også lavet et websted ind på Spreadshirt, hvor I nu kan gå ind og købe. Jeg har lavet to designs indtil videre. Her i slutningen af videoen viser jeg lige et par billeder af nogle af mine, eller af nogle af de ting, man kan købe derinde. Det er hættetrøjer og almindelige trøjer, langærmetrøjer, t-shirts, gymnastiktasker, meget mere, og der kommer meget mere. Der kommer også covers til mobiler, kopper, alt muligt. Og indtil videre har jeg lavet to designs, et med Holly og et med mig, som I selvfølgelig er meget velkommen til at købe. Der kommer til at ligge en link i beskrivelsen ind til min shop. Så ja, det var egentlig bare lige en hurtig update herfra omkring, at nu er der en webshop åbnet med Nadia P. Så I er meget velkommen til at gå ind og kigge på det. Jeg lægger link i beskrivelsen, og så går jeg bare ind og kigger, og der kommer lige et par billeder her, så I lige kan se lidt om, hvad der er inde på shoppen. Jeg vender lige hurtigt tilbage igen. Jeg håber, at I synes bare, at nogle af designsene var noget for jer. Og som sagt, så kommer der jo flere designs med Nadia P, Sanne Willi Family og Holly Book. Der kommer flere forskellige billeder. Der kommer også nogle trøjer og tasker osv., og som kun er med skrift. Der kommer en masse forskellige ting løbende, men nu har jeg i hvert fald fået den åbnet, og der er de to designs, der er lige nu. Men der kommer som sagt meget mere. Så gå ind og kig, og ja, tak fordi I så med. Link i beskrivelsen.